Netop i denne tid finder vi ud af, at Aarhus har en fantastisk natur. Og derfor vil TV Aarhus i en tv-serie besøge skovene omkring Aarhus. Rådmand Benjamin Simsek er stolt over byens grønne områder. Men det er jeg, fordi at i Aarhus leverer vi på den grønne dagsorden, og det gør vi med ydmyghed og respekt over for de politikere og de borgere, der har efterladt en stor arv, en vigtig arv, nemlig alt det grønne i omkring Aarhus. Og så har vi besluttet, og det, der gør mig glad, det er, at godt nok har vi overtaget rigtig meget skov fra tidligere politikere, der har gjort det godt og har drømt om det grønne. Men vi har ambition om at plante dobbelt så meget skov, som det vi har i dag i Aarhus Kommune. Så vi leverer noget, der er bedre til de kommende generationer, og så vil vi gerne plante 10.000 nye bytræer, mellemmærket bytræer i gadebilledet frem til 2025, således at vi også får en grønnere by, udover at vi har det grønne i omkring Aarhus. Der er nogle gange nogen, der siger, at vores største attraktion i byen, det er Aarhus og vores museer, og nogen mener, at det er vores genbrugspladser, men det er faktisk vores natur, der er den største attraktion. Det er der, der kommer flest mennesker. Og i den her pandemitid har vi jo sagt til georgianerne, spred jer, brug nogle andre steder, I ellers bare komme, så vi ikke samles de samme steder, hensyn til, vi skal tage hensyn, der skal være afstand. Så jeg appellerer til, at man tager cyklen, tager bussen eller nogle gange bilen, og kommer lidt længere væk end der, hvor man plejer, fordi der er masser af naturskønt område i Aarhus Kommune. TV Aarhus er i fuld gang med optagelserne i byens skove og parker i samarbejde med Gorm Halskov, som er driftsansvarlig for skove i Aarhus Kommune. I den kommende tid vil vi besøge 8-10 skove, som ikke er så kendte i Aarhus, og som giver mulighed for, at man kan komme ud, når man har siddet meget foran skærmen og kigget på sit hjemmearbejde, så kan man komme ud og opleve nogle af de fornøjelser, der er ude i naturen omkring Aarhus. Det er vigtigt, at vi har et lokalt medie i TV Aarhus, der er med til at synliggøre herligheden i skønne grønne områder i Aarhus, som er uopdaget, og fordi det bliver opdaget, skal de jo ikke ødelægges. Men jeg lægger også mærke til, at de fleste oceaner, desværre ikke alle, men de fleste, som de fleste oceaner, nyder at opleve naturen med respekt og passer på den.